For 26. gang skulle kvindelige flisepussers flise ved landsoldatpladsen pusses. Vi pusser vores flise, som vi har gjort det i 26 år, og knokler med det, fordi du kan godt se forskel på de to fliser, der ligger hernede. Den ene, det er en, vi passer kvinderne, og det er den smukkeste flise. Den anden passer nogle mænd. Og så udnævner vi en års kvinde, også i dag. Og det gør vi også hver år, det er nummer 26 års kvinde, vi udnævner i dag. Så deler vi støttemidler ud. Det gør vi også hver gang på den her dag. Og i dag, der var det til ukrainsk forening, vi uddelte støttemidler. Prøv lige at se, hvor flot den i øvrigt er i forhold til den mændende. Altså. Vi overtog flisen i 1996, sommeren 1996, men der pudsede vi jo ikke flise. Der ankom den, og så første året efter, i 97, så startede vi med at udnævne års kvinde, og det har vi gjort lige siden, bortset fra da corona, da vi ikke måtte mødes. Ja. Sådan, Annette! Ej, hvor er det godt! Det betyder jo for byen, at vi får sat fokus på, at vi har, det er jo ofte nogen, der gør noget godt for Fredericia. Eller vi har faktisk ikke udnævnt nogen, der ikke gør noget godt for Fredericia. Og dermed er ambassadører også i forhold til det øvrige danske land. Ikke? Så det betyder da rigtig meget. Udover flisen blev pusset, så skulle årets kvinde også findes. Anne, Lenn og Gullær, vil du ikke bare komme her til mig? Vi går herop på scenen. Og nu skal jeg prøve at fortælle dig, hvorfor vi har valgt, at det skal være dig, der skal være årets kvinde i 2023. Du er en ildsjæl, du er formand for Gigtforeningens lokalforening i Fredericia, og meget aktiv i forhold til at arrangere foredrag og øvrige aktiviteter i Gigtcaféen. Og i Gigtcaféen, der mødes I hver anden tirsdag i Frivillighedscenters lokaler. Og derudover, så er du også tovholder på et gåfællesskab, som I har arrangeret jer med. Og hvor I går en gang om ugen, mødes en gang om ugen og går, og det har I jo rigtig godt af. I tilpasser jer selvfølgelig medlemmernes evne til at kunne gå. Om de skal gå hurtigt eller langsomt, eller om de skal have pauser ind imellem osv. Men det er dig, der tovholder på det, og vi ved, hvor vigtigt det er, at man går meget, når man har gigt. Og så skriver du også ansøgninger til forskellige fonde, fordi det er svært at have penge til alt det, du gerne vil lave. Men det lykkes også. Og det er selvfølgelig en glæde for jeres lokale familie. Og så har du også været frivillig i Frivilligcenters store arrangement den 24. december, hvor I laver juleaften for rigtig mange borgere i Fredericia, der af den ene eller den anden grund ikke selv kan arrangere sig med juleaften eller har andre, der kan gøre det for dem. Og så er du kasserer i seniorrådet B.P. Schmidt, og du sidder i handicaprådet, og du er med i Samklam. Så du kan simpelthen ikke have tid til mere nu, tror vi. Men det følger vi selvfølgelig med i, fordi du bliver jo en del af vores gruppe fremover. Ligesom alle andre, der er udnævnt som årets kvinde. Der har også været artikler med dig i forskellige ugeblade, aviser osv. Og du er en gevaldig god ambassadør i forhold til Fredericia på landsplan, når det handler om at være frivillig. Ja. Så vi er utrolig stolte af, at vi kan udnævne dig i dag som årets kvinde. Og du skal have lidt gaver nu. Først så skal du have et diplom, man får, når man er udnævnt til årets kvinde. Og så er vi i den heldige situation, at vi har Dorte Christensen, som er lokal kunstner, og som har lavet et lille kunstværk til dig, som Dorte gerne, vi vil gerne bede Dorte om selv at overrække det til dig. Ja. Så kom du op på scenen også, Dorte. Ej,
Og tillykke med det. Ja, og tillykke med det. Tak for det. Jeg vil gerne lige have lov at sige et par ord, inden du går videre. Ja, velkommen. Ja. Jeg må nok sige, da Jane ringede til mig, der tog du mig godt nok med bukserne nede, fordi det havde jeg ikke lige set komme. Jeg synes, jeg er rigtig god til at, egentlig, og sådan at spotte, hvad der sker sådan rundt omkring mig. Men den havde jeg ikke lige set. Det var ikke der, jeg fejlede hen nogen steder. Det er rigtigt, at jeg har mit virke rigtig mange steder, også flere end du nævner, men lad nu det være, og jeg har altid travlt i mit køkken, hvor det ligner noget skidt nogle gange, hvor jeg tænker, puha Anne, nu må du nødt til at rydde op, for ellers kan du ikke holde styr på det der. Jeg er dybt taknemmelig over, fordi det er slet ikke mig, det her festivitas, egentlig på nogen måde, at komme i fint selskab med, nu vil jeg tillade mig at, til jer, Kirsten Hyttemeier. Det kan jo ikke være anderledes, det er jo hendes skåneærmer, og hvad ved jeg. Da jeg blev spurgt for de sidste uge omkring, Anne, hvad er det vigtigste for dig? Det vigtigste for mig, det er mine børn, mine to børn, mine to børnebørn. Men nummer to, det er absolut min frivillige arbejde. Jeg har været frivillig hele mit liv, mere eller mindre. Jeg elsker det, og det er det, der beriger mig allermest ud over min familie, min nære familie. Når vejret er godt, så kan vi nemlig gå på volden og spise vores frokost. Ja. Det er en fast tradition, vi gør bagefter. Ja, det gør vi. Hvad betyder det, at der lige nogen, der kigger forbi for at lige se, hvad pokker de laver? Jamen, det betyder rigtig meget. Det betyder også rigtig meget, at du gider tage et interview med os og optage vores foretagende. Ja.